Hej, i denne video viser jeg dig, hvordan du nemt ændrer dit Minecraft skin, for eksempel til Iron Man, som vi ser her. Det første vi skal bruge er et skin. Vi googler bare Minecraft skins, så finder du sider, hvor du kan downloade nogen. For eksempel minecraftskins.com, det er en god side, hvor du kan vælge et skin. Du kan også søge efter lav Minecraft skin, så ser du for eksempel Minecraft Skin Editor, også fra minecraftskins.com. Og her kan du lave dit eget skin, som du senere kan importere. Men lad os vælge et færdiglavet skin nu. Du kan kigge her efter noget, du kan lide, eller søge efter et bestemt skin. Jeg søger for eksempel efter Deadpool. Så ser jeg på, hvilket skin jeg kan lide. For eksempel dette her. Jeg klikker på det, og derefter på Download. Så ser vi, at den er downloadet. Dette er blot en PNG-fil. Sådan ser den ud. For at tilføje det i Minecraft, starter vi Minecraft Launcher. Vi kan søge efter det her og klikke på det. I Minecraft Launcher ser vi så muligheden for skins. Vi klikker på det, og så på nyt skin. Vi kan give skinnet et navn og tilføje skinfilerne. Vi klikker på gennemse og går til download-stedet. For de fleste er det downloads-mappen. Vi vælger Deadpool, klikker åben og ser Deadpool her. Så vælger vi, om det skal være bredt eller slankt. Man kan se forskellen her. Jeg lader det være bredt. Du kan vælge en kappe, hvis du vil. Jeg vælger ingen, og så klikker vi på gem og brug. Og nu kan vi se, at Deadpool er tilføjet. Nogle gange er der en fejl med kappen, så den gemmes ikke. Vælg først skinnet uden kappe, så burde det blive gemt. Det blev så automatisk valgt. Ellers gå til Deadpool, klik på brug og tilføj mange skins. Når du klikker på brug, bliver den opdateret. Hvis videoen hjalp dig, vil jeg sætte pris på et like. Hej hej.